I dag i showet har vi besøg af to komikere, der har påtaget sig en årlig og meget ansvarsfuld opgave, og så har vi besøg af nogen, jeg ikke har nogen anelse om, hvem er alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Show. Mit navn er Brian Mørk, og det er mit show. Og som jeg sagde for ikke så helvedes lang tid siden, så har jeg besøg af i hvert fald to stand-up-komikere, som jeg, og jeg, som jeg også sagde, så har de påtaget sig en meget ansvarsfuld årlig tradition. Og hvad er det for en tradition? Det er måske den mest årlige tradition, der findes. Altså alle traditioner, der, altså, den er i hvert fald på lige fod med alle traditioner, der kommer igen årligt. Og den erfarne radiostemme, du hørte der, den tilhører ingen ringer end Heino Hansen. Velkommen til dig. Tak skal du have. Og den stemme, du ikke har hørt endnu, den tilhører Ane Høgsberg. Velkommen til dig. Tak skal du have, Brian. Ja, det lyder som dig. Ja. I er begge to, folk kender, I er begge to stand-up-komikere. I har, du ved, folk ved, hvem I er. Men de ved ikke endnu, hvad det er for en tradition, I har påtaget jer. Og jeg synes ikke, vi skal ikke sige det endnu. Der er enkelte, der ikke ved, om jeg er, og det er dem, jeg skriver til fra min hemmelige e-mailadresse i nyerne. Med billeder. Du skriver til nogen med hemmelig e-mailadresse? De aner ikke, hvem jeg er. Men de kan jo se, hvad e-mailadressen er, ikke? Jamen, den er jo oprettet til formålet. Ja, men den er ikke hemmelig, for de kan jo se, hvad det er. De kan jo se navnet på e-mailadressen. Ja, der kan man jo skrive falsk navn. Har du ja, så er man fandme dårlig til at bonde, der kommer. Ja, jeg tænker, der er ikke noget, der skjult e-mailadresse, når man sender en mail, vel? Nej, det er ligesom ikke. Ukendt nummer. Nej, det er det, jeg tænkte. Nå, skal vi da en glide? Nej, nu er jeg interesseret i, hvad er det for nogle billeder, du sender? Hvorfor gør du det? Det er lige meget. Okay, siden tidernes morgen, det her, det er A Tale As Old As Time. Der har man på Comedy Zoo i København haft et juleshow. For det er julen, som måske er den mest årlige tradition, vi overhovedet nogensinde har haft. Og der har der været en tradition, at man har forskellige komikere har haft et show, et juleshow, som har kørt i julemånederne. For det er jo blevet til julemåneder nu, ikke? Det er ikke kun. Nej. Det er ikke kun december. Det er fedt. Forskellige komikere påtager sig opgaven i år. Viser det sig, at det er Heino Hansen og Ane Høgsberg, der har påtaget sig opgaven? Ja, for fan. Start med det spørgsmål. Hvorfor har han gjort det? Altså, til at starte med, der vil jeg sige, at jeg anede ikke, at den var så ansvarsfuld, som du gør den til nu. Nej, men det tror jeg også mere en ting, jeg siger for ligesom at gøre det mere spændende at høre det. Ja. Jeg tror ikke, den er så ansvarsfuld egentlig. Jeg gør det, fordi at jeg synes, det lyder som en spændende opgave. Altså, hvad med dig, Hina? Jamen, sidste år var jeg så heldig at få lov til at være æsel på juleshowet. Var du æsel sidste år? Ja, som er jo sådan en lille komikerrolle, man har, hvor man ikke laver så lang tid. Nå, jeg tror, du var et æsel. Nej, vi opførte krybspillet, ja. Dan Andersen og jeg, hvor Andersen spillede alle de andre roller, og jeg spillede primært både for- og bagæsel. Jeg synes også nogle gange, man har stået ude til en juleforrest og optrådt og tænkt, gider der bare være 5 juleforrester mere? Og det er jo det, de så har gjort inden på SU. Der får man samlet en masse juleforrester samme sted. Ja. Så blev jeg spurgt i år, om jeg ville være vært på det, som Dan Andersen var sidste år. Og Nicolas, nej, og året inden også Dan Andersen, Nicolas Stockholm også været juleshowsvært. Og så sagde jeg ja. Hvad er grunden til, at Dan Andersen ikke er det længere? Er der sket noget mere? Det tror jeg bestemt ikke. Har der sket en ulykke med Dan Andersen? Det kan være, at han har mistet alle fingrene. Alle 10 fingre? Alle 10 fingre. I hvilken slags ulykke mister han alle 10 fingre? Det har været nok været. Og hvor det kun er fingrene, der går ud over? En ulykke, hvor han har haft de der handsker på, hvor fingrene stikker ud. Men resten af handsken er lavet af metal. Og så er de måske blevet kørt over. Ved du, hvad jeg ville have sagt? Nej. En klaverulykke. Når hvor de er smækket ned over? Ja. Men der tror jeg godt, tomlen kan gå fri. Ikke hvis du er rigtig god til at spille på klaver, så bruger alle fingrene. Tommelfingrene er jo kortere end de andre fingre. Jamen, de er ikke så korte, at de ikke kan nå ind til tangenterne. Nej, men nej, ja. Ja, du har ret. Fordi de bruger dem nemlig til at spille. Men der vil faktisk nok også være hele hånden, fordi du har jo hele hånden inden over tangenterne, når du spiller. Det tror jeg ikke, man kan. Jo, du sidder ikke sådan, med, hvor resten af hånden er udover. Jeg kan simpelthen fordi lige nu, du sidder alle omkring bordet og fysisk forestiller sig, hvordan nærmest fordi så kan du ikke bruge tommelfingeren. Du er nødt til at have hele håndryggen med indover, så du kan bruge tommelfingeren. Jamen, nu sidder du og mimer, at du på en eller anden måde bøjer hele håndledet, sådan som man har brækket, men man har. Det kan vi lade den glide. Nej. Det gør du altså også.
Jeg tror ikke. Du spiller jo ikke sådan her. Jeg kan sige til alle lytterne, at Anne Høgsberg har aldrig nogensinde set et klaver. Det har jeg. Jeg kan faktisk også godt spille klaver. Jeg tror ikke, du tror. Er det trompet, du tror, du kan spille? Det kan godt være, det er trompet. Jeg tror, at Dan er blevet for dyr til at have på hver aften, men efter han har fået succes med sine virale hits. Det kan sgu også godt være, det. Sikkert, hvad han kan. I tror simpelthen, at Dan Andersen er steget i pris? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg også. Han ved godt, hvad han er værd lige nu. Det er ham og gulddreng, du. Det er de to, der hitter. Næste år står den igen. Det håber vi da ikke. Nej. For jeg kan nej, for fanden da. Men jamen, så kan jeg svare en anden ting. Mit andet spørgsmål er, det er jo ikke bare en ganske, altså, man kan sige, hvad er forskellen på at tage ind på Comedy Zoo en ganske almindelig weekend, og så gør det i julemånederne? Og nu spørger jeg jer, hvad er forskellen? I den ganske almindelige weekend, der er der jo som regel tre komikere, der optræder. De laver et sæt af 20-25 minutter hver. Det er meget teknisk. Hvad er et sæt? De laver et show af 20-25 minutter hver. Det er meget teknisk. Hvad er et show? De laver noget materiale. De fortæller jokes. Aha. I mellem 20 og 25 minutter. Er det vildt, de laver humor? De laver video. Ja. Jeg har fuldstændig glemt, hvad Brian Mørk var. Det er fordi, jeg tænkte, nu skal vi ind i hans virus, det rigtige, men det skal vi selvfølgelig ikke. Og så, så er der som regel et par pauser. Til juleshowet, der er der også... Ingen pauser. Tre sæt. Tre tidsperioder, hvor I der er nogen på scenen. Aha. Men, så det er det samme indtil videre, ikke? Ja, men jeg som vært skal ikke kun lave jokes. Der er også konkurrencer. Nej. Ja, og der er pyntet op. Og jeg har en ny julesvætter på hver dag. Hvad? Ja. Er det ikke 10 shows? Jo. Så du skal ud og have fat i 10 julesvætter? Det behøver jeg ikke. Jeg har 8 derhjemme. Det er kun 2 mere. Okay. Og så kommer... Jeg vil sige, ja. Det virker som om, det er meget at have 8 julesvætter. Nej, det er slet ikke nok. Jeg vil gerne have 24. Hvad definerer en julesvætter? Kan man have en svætter på, uden at det er en julesvætter? Det skal være ligesom en svætter, der har noget motiv på, der har noget med jul at gøre. Hvad er det for eksempel? Det kunne være et grantræ. Mm-hmm. Jeg har en derhjemme med en pingvin, som står på skøjter, hvor der spiller musik. Så spiller en jingle bell. Må jeg... Okay, jingle bells-tingen gør det til en juleting. Ja. De andre ting er ikke julet. Jo, fordi det er jo ikke et grantræ, det er et juletræ. Ja, det ikke det, du sagde, at du havde en med en pingvin på, der røg på skøjter? Ja, den har en nissehue på. Ah, det sagde du ikke. Nå, det har den. Og hvis du sagde det, så kan jeg ikke huske det. Og jeg har også en med to katte, som også har nissehue på. Og, så alting med nissehue på er julet? Ja. Okay. Ja, og så kommer Heino og lander stadig. Hvad så, hvis det er en mand i Hawaii-skjort og shorts? Med hvis det er julemanden i Hawaii-skjort. En ananas med en nissehue. Ja. På en strand. Ja. Okay. Og så kommer Heino... En ananas. Not. En ananas med en nissehue på til en bar mitzvah. Nej, fordi det er noget jødisk, det er ikke noget med jule gør. Nå, så det er ikke alting. Så det er en rabbi med en nissehue på, det er ikke jul for dig. Nå, jo, hvis der er en nissehue involveret. Okay. Hvad så, hvis man siger, vinder om, og det er en julemand med en kalot? Det findes ikke, tror jeg. Nej, men... Men det gør en pingvin med nissehue. Ja, jeg kan ikke forestille mig andet. Jeg har faktisk lige købt en nissehue til min hund Niels, så hvorfor skulle man ikke også kunne købe den til pingviner? Okay. Hvor meget giver det at være værd? Det kan jeg ikke huske. Jo, god kan du huske. Nej, det kan helt reelt set ikke huske. God kan du huske det. Nej. Får man ikke bare det der i døren, tror jeg? Nej, det er nemlig fast takst. Men kan vi da ikke huske det? Men vi har ikke fået at vide, hvad du så er værd? Ja, jamen det var det, jeg prøvede at forklare. Okay. Så jeg er værd for showet. Så jeg kommer op og siger hej og velkommen til at lave nogle konkurrencer og nogle jokes og sådan noget. Og så kommer Jonas Brøndum på som fast æsel. Og så holder vi en pause. Så kommer der hver dag en forskellig headliner på. En hovedkomiker. Så hver dag er der forskellige komikere på? Ja. Men de kommer heldigvis på i midten, så hovednavnet har været på, før de blev rigtig stive. Og så bliver folk rigtig fulde. Ja. Og så kommer der mere konkurrence, og så kommer Heino Hansen på scenen og lukker det hele. Han lukker hele aftenen ned, fordi nu, ja. Hvis jeg prøver at tænke tilbage på alle de julefrokoster, jeg har været til i mit liv, så har man jo et billede af, at det potentielt kan være noget værre rod. Ja. Og jeg vil sige, at... På Comedy Zoo er det ikke helt tilfældet, er det? For jeg spurgte Dan Andersen sidste år, om det var så slemt, og han sagde, nej, det er ikke en slem julefrokost på Comedy Zoo. Det er ikke lige så slemt. Sidste år var der nogen, der blev smidt ud. Men det var Dan Andersen, ikke? Jeg var også blevet forhudt. Ja, der var nogen i publikum, som var blevet alt for stive. Og det værste, der plejer at ske, det er, at der er nogen, der falder i søvn. Og lige råber lidt, og så er man forhåbentlig bedre komiker, end de er, og så får man dem sat på plads. Folk, der råber i søvn, er noget af det værste. Ja. Sidste år, ikke? Det er ikke meget ulig, det er mig og Brian er vant til, når vi er ude. Sidste år, ikke? Så Dan Andersen, han havde sådan en konkurrence, så havde han jo folk op på scenen, så spurgte han dem bare, hej, og hvad hedder I? Hvad laver I til dagligt? Det er en dårlig konkurrence. Og så, det er pisse dårlig konkurrence. Hold nu kæft. Og så lige da han spørger ham, den ene mand, hvad laver du til dagligt? Der står jeg oppe i baren, lige ser showet, jeg har været på. Så vågner der en mand
som sidder ret tæt på barn, for han har sovet de sidste 2 timer. Så vågner han, han har slips i panden. Og lige da Dan Andersen, han spørger ham der, hvad laver du så til dagligt? Så råber han op på scenen, spiller pæk! Helt forfærdeligt, men samtidig det smukkeste, der nogensinde var sket, for der var sådan en helt fantastisk timing i at bare råbe, spiller pæk! Så kan man ikke gøre mere som stand-up-komiker, for så er det sjoveste sket i løbet af aftenen. Vi skal godt pakke sammen. Men Heino Hansen, du har så ansvaret sidst på aftenen, ikke? Ja, det har. Du har også om noget erfaring med alkohol og stand-up. Ja, jeg synes slet ikke, det er så dårlig en kombination, som man går og frygter. Hvorfor? Ja, der er flere gode grunde til det. Må jeg bare den bedste grund? Den bedste grund, det er, at man kan komme igen næste år og lave samme show, for de kan ikke huske, hvad du har sagt. Men det, jeg mener med, at du havde erfaring med stand-up og alkohol, er også fordi, at du kan godt optræde vissen. Ja, jeg har øvet mig til det her. Ja, fortæl lige, hvad det er for et projekt. Jamen, jeg lavede noget, der hed Heino i Hegnet tidligt på året her, hvor mig og publikum, vi startede ædru, og så drak vi os fulde via et regelsæt i løbet af showet. Og så sluttede showet med, at jeg pustede min promille i promillebango. Og hvad var det højeste, du var oppe på? 2,2. Det kan man godt mærke, kan man ikke det? Jo. Ja, der har timingen nok ikke været... Men der vil også lige sige, at det var show, der var 2 timer, og med mig i bagagen havde 10 one-liner. Så der er nok sket andet end det undervejs. Et højdepunkt, det må stadig være, da vi udvandrede fra Lygten Station i fælles flok, fordi vi havde tømt barn, over i 7-Eleven, 80 mand og sang Bong Spammerdam. Og købte mere sprut. Og købte øl til anden halvdel. Fik du nogensinde fortalt alle jokesene? Er der et joke, hvor du har fortalt alle jokesene? Jeg tror, at i Slagelse, der tror jeg, at det var meget regular crew. Men du lukker aftenen af, og du er vært. Yeah. Jonas Brøndum, han er åbneren. Ja, æsel. Ja, æsel. Det lyder bedre med æsel. Ja. Og så er der hovednavne på, siger jeg. Ja, det er forskellige. Er det stjerner? Ja. Det er der nogle af de helt store. Det er Christian Fuglendorf og Lasse Remmer. Blandt andet. Martin Nørgaard. Blandt andet. Ja, og en til, jeg ikke vil afsløre. Ja. Er det mig? Nej. Har du vel forhåbentlig fået en mail om, hvis det er 10 aftener, ikke? Jamen, der er kun 4, der shuffler. Nå, så det er 4 faste. I kunne ikke finde 4 stjerner. Og de står og shuffler. Altså. Det er en mærkelig show. Det gamle dans. Shuffle. De shuffler. Ja. Alle 4. De kommer alle 4 hver gang. Altså, de kommer alle 4 hver gang, men de shuffler med mens stjerner. Hvis du så skal se bort fra det her julefrokostshow, Anne Høgsberg. Det bliver svært at gå på efter 400 om, der har shufflet. Anne Høgsberg, hvad er den værste julefrokost, du nogensinde har med til? Hvad er den værste oplevelse, du nogensinde har haft til en julefrokost? Og hvis det er noget rigtig grotesk, så behøver du ikke fortælle det. Jamen, vi har sådan en årlig julefrokost med en masse af mine forældres venner, hvor jeg så, altså hvor vi børn er venner med hinanden også internt. Og I også med. Og vi er også med, ja. Og det er ikke for, altså, der ender vi bare altid, min gode veninde Christina og jeg, som ikke ser hinanden hele resten af året. Vi ses kun den ene dag. Vi ender altid med at sidde og tude over i hjørnet, mens vi lytter til gammel musik. Det er sådan en lidt træls måde egentlig at gøre det på, men det ender vi bare altid med. Hvad er det, I græder over? Men det er bare sådan, du ved, hele det der... Som nogle mennesker gør, hvor man bliver sådan, vi ses for lidt, vi burde ses noget mere, kan du huske den gang? Græder I så begge over det? Ja, det er jo, når vi er blevet fulde jo. Græder du også meget, Heino, når du er fuld? Det kan jeg faktisk godt finde på. Hvad har du sidst grædt over, mens du var fuld? Heldigvis mest i byen. Heldigvis mest i byen, ja. Men altså, jeg kan lige sige, at den værste julefrokostoplevelse, jeg har, det var, at jeg var... Det er ikke spurgt. Lad nu Heino fortælle den, hvis han gerne vil fortælle den. Nej, jeg kan sende en mail til dem, der gerne vil høre historien. Fra min hemmelige e-mailadresse. Jeg vil gerne høre den, jeg vil gerne høre historien. Jamen, okay, nu er alt. Det er også ligegyldigt, fordi at det var egentlig en joke, men... Jeg vil rigtig gerne høre joke. Du har joke-blogget mig twice nu. Ud af 2. Nå, jamen så vil jeg hellere høre, hvad er den anden værste julefrokosthistorie, du nogensinde har haft? Jamen, jeg vil hellere fortælle dig den værst. Det vil jeg gerne høre den. Jamen, det var fordi, at jeg var ude til en julefrokost, og så sidder vi og hygger os, og så går der en komiker på scenen. Åh, for helvede altså. Der er vi jo gæst. Jamen, Nej, jeg var med til julefrokosten rigtigt, som ansat. Ja. Jeg var slet ikke ude for optræde, så kom der en komiker og skulle optræde. Men det var faktisk også det, jeg ville spørge om. Altså, jeg snakker ikke om, hvad for et job du har haft, der var værst. Jeg snakker om, hvilken julefrokost du var med til, der var værst. Nå, for fanden. Jeg synes, vi skal rykke videre i til vi et andet segment. Glæde? I den her joking også, hvem var komikeren, der gik på scenen? Det... Hvem var det? Vi kan sige, det var Bob Anders. Bob Anders. Eller Torben Laks. Der ville jeg have sagt Torben Laks, hvis jeg var der. Han lavede den der med, står der bank på forruden eller noget? Det kan jeg ikke. Bob Anders? Ja.
Han kommer fra Jylland, han skal over til København for at se noget koncert. Så går han ind i bussen og betaler med en 500 kroner seddel. Og så siger chaufføren, ja, står der bank på forruden eller hvad? Hvad siger Bob Anders så? Jeg tror ikke, jeg forstår den. Hvad skal der så? Det er fordi, altså, jeg tror, jeg skal sidde og veksle din 500. Ja. Hvad siger Bob Anders så til buschaufføren? Hvad er punchline så? Så griner folk, når man har sagt hvad? Var det ikke punchline? Jeg tror, har du set et show med ham, hvor du ikke har set det hele? Han blev lige slukket for at gå ud og hente en kop kaffe, så er du aldrig kommet tilbage. Åh, det var et godt setup, nu går jeg. Og så er der så det lille dreng, der har set stand-up på TV, og så tænkte jeg, skal kræfte med. Det ser nemt ud. Hvad laver Bob Anders egentlig nu? Fordi at jeg så det der stand-up, det er IK97, det var det allerførste, jeg så nogen sådan. Der var altså nogle ret spøjse nogen med, nogle gode nogen. Så du det i 97? Ja. Og du ikke set det siden? Ja, så, hvad tænker du? Og du så showet i 97? Jeg så det i 98. det er rigtigt, jeg så det i 98. Og du ikke set det siden, vel? Jo. Det har jeg. Men hvor siger han det? Ikke noget, jeg var nysgerrig, hvornår du så det sidst. Hvorfor siger han det? Jeg ved ikke, hvad der foregår. Siden du synes, det var så gode jokes, det kan det godt være, at det er... Jeg har ikke sagt, det var gode jokes. Du sagde, der var nogle gode nogle imellem. Jeg sagde, der var en god komiker imellem. Nå, okay, jamen så er det mig, der tager helt fejl. Nu er du meget, meget undskyld. Jeg tror, Bob Andersen sidder og drikker noget kaffe lige nu på det tidspunkt. Skud til Bob. Ja, hvis du lytter med. I har et show på Comedy 7, og det er, hvornår starter det, hvornår slutter det? Det starter den 18. fredag, den 18. november, og så kører det hver fredag lørdag indtil den 17. december, tror jeg. Det er meget lang tid. Og man skal jo kigge forbi, hvis man har et firma, og man lige tænker, der skal mig og mine 10 medarbejdere. Ja, for ideen er nemlig, at det er firmaer, der kan, ja, i stedet for at holde julefrokost i deres kantine, kan gøre det på Comedy 7. Lige præcis. Ja. Så tænker man, nu ringer jeg, nu inviterer jeg de 8 rødder, og så tager vi ind, og så koster det et eller andet, så er der både mad og stand-up comedy. Ja. Hvem er jeg skal lave maden? Jamen det... Det skal Heino. Ja. Nå, du er da en god kok. Du har arbejdet med mad før, ved jeg. Ja. Og så er det mig, der serverer det til dem alle sammen. Ja, det er ikke Jonas Brøndum i hvert fald. Nej. Det vil være en frygtelig, frygtelig omgang. Han, fordi han spilder meget. Ja, han går på krykker, det er derfor. Det er han får lov til at røre risengryden. Ja. Ja, hans kæmpe grydeskæg. Nej, det er ikke noget med, krykken at gøre. Han har en kæmpe grydeskæg. Han har en meget stor, han har kæmpe sin store grydeskæg. Skud ud til Jonas Brøndum. Ja, og Bob. Har I tid til at blive hængende? Vi holder en kort pause. Kan I blive hængende, for jeg har også to andre gæster. Ja, ja, kan vi godt. Pisse fedt. Vi ses om lidt. Hej, jeg vil lige minde om, at vi selvfølgelig stadigvæk synes, du er et af de bedste mennesker, der findes, eftersom du lytter til Brian Mørk Show, og det kunne også betyde, at du måske lyttede til nogle af de andre lytbare podcasts. Hvis du ikke gør, så vil jeg lige fortælle dig om en podcast, som er intet mindre end fremragende. Anders Fjeldsted har en podcast, der hedder Fjelles Fodbold Fjol. Den handler om fodbold. Den handler om det fodbold, der har været i løbet af ugen. Jeg ved intet om fodbold, men jeg er stadig underholdt over den her podcast. Det er simpelthen Anders Fjeldsted, der tager komikere og kollegaer i studiet og snakker om, hvad fanden de synes om det fodbold, der er sket i løbet af den sidste uges tid. Det er meget, meget morsomt. Det er underholdende. Og som sagt, behøver du ikke engang at kunne lide fodbold for at holde af det. Folk, der godt kan lide fodbold, holder virkelig meget af det. Så det er Fjelles Fodboldfjold, som udkommer en gang hver mandag. Og det burde du seriøst tjekke ud. Og så skal du stadig huske altid at gå ind på iTunes og give Brian Mørk Show podcasten eller andre lytbare podcasts rigtig mange stjerner og en god anmeldelse. Det er den eneste måde, vi kan overleve på. Kan du have det rigtig godt. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg sidder stadig her sammen med Heino Hansen og Ane Høsberg, som har et show hele julen på Comedy Zoo. Ja, og tak for en god pause. Det var sgu en meget god pause. Hvad lavede du i din pause? Jeg var en tur ned til 7-11. Og hvad lavede du, Ane Høsberg? Jeg var lige på toilettet. Er det rigtigt? Jeg sad bare og kiggede ud i luften, ved det på at komme tilbage. Nej, det var da mærkeligt. Jeg kan lade den for 7-11. Det ved jeg godt, den ikke hedder. Ja, ja, det, jeg ved godt, hvad du mener. Vi har heldigvis fået to nye, meget, meget spændende gæster. Og velkommen til jer to. Tak for det. Tak skal du have. Du snakker meget lavt til det her, kan du komme? Men velkommen til jer. Kan vi starte med at få jeres navne? Ulrik, ja, på din højre side. Ja, hvis man går rundt om bordet, så er du til min højre side, det er rigtigt. Ja. Og til venstre side sidder... James. James og Ulrik. Velkommen til jer to. Ja. Det eneste, jeg ved om jer, det er, at... ja, hvis du sidder i år 2016, november, og hører den her podcast, ja, så har det... Donald Trump har lige vundet valget i USA. Ja. Yes. Det er godt, at du hører det her sådan, i fremtiden, om 6.000 år, og ikke ved, hvem Donald Trump er. Det tror jeg godt. Det tror jeg godt, han gør. Ja, det kunne man godt. Men I er glade for, at han vandt, fordi at, jeg kan huske, at jeg vågnede op den morgen og var underligt rystet over, at han havde vundet det her valg. Ja. Sådan havde I det ikke. Altså i morges. Ja, i morges, ikke? Altså fordi det bliver optaget. Morgen. Nå, det er den måde. Ja. Ja, ja. Nå, så vi leger lidt. Ja, vi leger bare lidt. Ja, ja, ja. Hvordan havde I det, da I vågnede? Jeg har ikke sovet.
Du har ikke sovet i nat? Nej. Jeg er ikke som sådan vågnet op til det endnu. Men James, han har ikke sovet. Hvordan kan det være, du ikke har sovet, kan jeg så spørge om, James? Det er jo spændende. Det er jo spændende at se. Det der med, at man kan... Halvandet år har jeg ikke sovet. Du har ikke sovet i halvandet år, næsten. Fordi det her, den her valgkamp har været i halvandet år, ikke? Campaign. Det har den. The campaign. Ja. We will make America great again. Og du har sovet, ikke? Ja, jeg får en god nats søvn hver nat. Hver eneste nat. Hvor lang tid... Ja, jeg har da fulgt med, og jeg var der både på TV2 og på CNN og på DR og... Lidt på nogle af de der live streaming. Nickelodeon. Som Donald Trump ekspert, eller? Nej, jeg fulgte med på den. Nå, du sad bare og så det. Ja, jeg sad derhjemme og fulgte med. Ja, ja, okay. Og var helt op at køre. Ligesom om du er op at køre nu? Ja, jeg synes. Det er noget af det vildeste, vi har oplevet. Hvordan har I tænkt jer at fejre det her, må jeg spørge om det? Vi har jo allerede fejret det lidt. Ja, så jeg var til Hillary's fest. Du... For at gøre nar. Hvordan gjorde du det? Hvor spændte det? Gik bare ind, og så sagde jeg, hvor er I? Eller, where are you? James. Ja. Hvad skete der så? Ikke noget. Hvad skete der? Hvorfor? Folk var gået. Nå, du var for sent på den simpelthen? Folk var bare gået. Ja. Folk gik jo. Da festen sluttede, ikke? Inden festen startede. Nå, de var ked af, at jeg gik hjem. Du kommer ret tit for sent. Jeg kommer ret tit for sent. Det er, at jeg skal finde en af de mest, ikke irriterende, men udfordringer med dig, James. Ja, altså, du kommer tit for sent. Jeg fik ikke stemt. Du er også dansk, ikke? Ja, ja. Men jeg har ikke, jeg ved ikke, om jeg har forklaret det 100% rigtigt. I er begge to tilhængere af Donald Trump. Donald Trump. Ja. Hvor længe har I været glad for ham? Jamen, det går da helt tilbage. 93. Det var tydeligt, ikke? 93 er meget langt. Ja, han var mere alene hjemme der i forjæen. Og det var det, der gjorde det for dig, James? Ja. Hvad tænkte du først, når du sidder og ser alene hjemme og ser det, Donald Trump? Jeg tænker... Ved du, hvem han er på det tidspunkt? Ja, ja. Mm. Han er piccolo, jo. Nej, han kommer ind, og så siger han, hvor er foyeren? Siger Donald Trump, over there. Og det er jo... Og der tænker jeg, det er så godt leveret. Ja. Mm-hmm. Når man tænker på... Som barn tænkte du det? Som barn. Hvor gammel var du i 23? 2 år. Hvor gammel er du nu? Der er jo mange. 25. Så. Mm. Men det er jo det en efterrationalisering, du laver som voksen. Ja, jeg har set den flere. Det er godt leveret. Ja. Som barn har du bare sagt. Ligesom når man sagde Disney. Ja. Ja. Men du så ham dengang i 93. Hvornår lavede du første gang mærke til? Også i 93? Ja, i Home Alone. I den samme film lavede du også mærke til ham? Ja. Aha. Home Alone 2. Home Alone 2. Ja. Hvor gammel var du dengang? Jeg var 36. Du var... Og hvor gammel er du så nu? Ja... 49. Ja. Og det slår ikke an. Det slår ikke. Det tror jeg ikke. 59. Ja. det slår an. Den var bedre. Godt. Så I har I selv gjort noget for at få ham i huset? Har I selv gjort noget herhjemme i Danmark for at få ham med? Jeg har forsøgt at få ham til Danmark. Ikke i huset. Nej, men i mit hus. Det var det, du mente. Nej, men hvordan I har prøvet at få ham i det hvide hus. Men hvad har I gjort for at få ham til Danmark? Jamen, en invitation har vi sendt til ham. Jeg har også skrevet du har jo skrevet til ham. Jeg har skrevet til ham. Ja. Han har jo et program, der hedder Dumped eller Trumped. Nå. Det vil jeg gerne have til Danmark. Mm-hmm. Mm-hmm. Hvad skriver du til ham? Jeg skriver bare, hey, Donald. Du har brevet med, kan jeg se. Er det der ligger foran dig? Det kan jeg lige tage frem. Eller det ligger foran mig, kan man sige. Ja, den ligger lige her. Bare læs det op, det er jo ikke særlig langt. Jo, der står min alder også. Ja. 59. Det er 10 år gammelt brev. Hvad det skriver til ham, det er, hey, Donald. Skriver det på amerikansk? Ja, bare lidt så. Ja, okay. Du kan bare læse det på amerikansk. Kan du det? Ja, det synes jeg. Hey Donald, would you like to have your show Dumped or Trumped on Danish television? We are from Denmark. The Danish people. We also hate Mexicans. We would like to build the wall with you. Allerede dengang. Allerede dengang snakker jeg om, at jeg gerne vil væk til en mur mellem Danmark og Mexico. Ja, vi bryder os ikke så meget om... Om det, ja, om latinoer generelt jo. Nej. Det er jo derfor, vi er gået ind i det. Ja. Jeg vil så hurtigt spørge, hvor vil en mur fra mellem Danmark og Latinamerika, hvor vil den gå hen? Skal vi starte ved Cuba eller et eller andet sted? Esbjerg. Fra Esbjerg til Cuba. Esbjerg til Cuba, mm-hmm. Ja. Fik du nogensinde et svar fra Donald Trump? Ja, det har jeg også med. Det vil jeg gerne høre. Ja. Hey James. Han skal hey James. Ja. Okay. Han er jo en folkets mand. H-E-Y-Y, faktisk. Mm-hmm. Hey, James. Yes.
Og det har vi... Han har ikke engang underskrevet det. No. Men du ved det fra ham? Det er det. E-mailen er donaldtrump@whitehouseherecome.com. Allerede dengang igen? Ja. Så allerede dengang, der havde han en anelse om, at han gerne ville være præsident? Jamen, han har jo altid vidst det. Ja. Det er den demitation. Du ved ordet. Invitation? Ja, det er den. Det er den Trump, der har talt det. Og det er, den, det er derfor, vi er gået ind i det. Det er derfor, vi har troet på ham i alle de år. I alle de år. En mand med et mål. Må jeg så spørge, jeg kan måske spørge, I vil gerne have ham til Danmark for at lave hans TV-program i Danmark. Ja. Arbejder I i TV-branchen, efter I, når I kan tilbyde ham det chance? Ja, jo, jeg har været Piccolo. Piccolo Runner. Ja, i Home Alone. Piccolo Runner i Home Alone. Nej. Der var du 2 år gammel, når du? Ja. Den danske udgave Home Alone. Hvem spiller hovedrollen i den danske udgave Home Alone? Det gør Thomas Ernst. Thomas Ernst, han kan ikke huske, hvad er. Ja, det er ham fra Hvidestensgruppen. Hvidesten og... Ja, Hvidestensgruppen. Ja. MM. Hvornår, hvad årstal blev den her film lavet? Den danske udgave, Home Alone? Okay, ja, ja. 2001. Hvor gammel var han i 2001? Fire år ældre end mig. Nu er han så imod, i trods alles forventninger, at han er gået hen og blevet præsident. Ja. Og I kan vel næsten ikke... Thomas Ernst! Nej, Donald Trump. I kan vel næsten ikke få ham ned, kan I det? Nej. Jeg tror, du er med nede i danske rouladelav. Der har han nemlig fået en ny post. Stormester nede i dansk rouladelav. Kan jeg ikke få til at beskrive hinandens t-shirts? I begge to har nogle ret ekstravagante Donald Trump t-shirts på. Kan I ikke prøve at beskrive hinandens? Jo. Vil du starte med min? Ja, men jeg kan jo beskrive, at James' t-shirt, det er en større banan, der er udenpå. En større banan? Ja. Større end hvad? Større end de fleste, er fordi der er en mini udgave af Donald, der står med en skovl og skovler banan ud over kanten. Nu siger du, den er større end de fleste, det vil sige, at den er ikke større end alle bananer, så den er mindre end en ganske normal stor banan. Det må den jo være. Men der er bananer, der er større end den. Der må være bananer, der er større, tænker jeg. Ja, så det er ikke noget helt vildt og voldsomt. Nej, altså nu er jeg jo ikke jungle ekspert. Eller palme-ekspert, men jeg går ud fra dernede, hvor det vokser vildt og varmt, der kan det gå stærkt. Ja. Men Donald Trump, han står og skovler. Hvad er det, han skovler, siger du? Bananer. Han står ovenpå en banan og skovler bananer, ikke? Ja, jeg sagde det lige til dig, det var det, jeg sagde til dig. Ja. Men hvor er det, han skovler dem hen? Ud over kanten. Hvad er det for en kant? Det er fordi, det er et hav nede under. Han skovler bananer nede i havet. Ja, hvad er det symboliserer? Hvad er det symboliserer? Og hvad er sloganet, kan du lige sige også? Jamen, jeg tror, at sloganet det er get out the banana. Ja. Bananrepublikaneren. Ja. Donald. Står der, det er overskriften. Ja. Og så kan du prøve at beskrive Ulrik som her. Ja, altså Ulrik, han har jo, det er faktisk sjovt, man kan se opsyningerne op i ærmerne. Det er en tidligere tanktop. En tidligere tanktop. Ja. Så nu er en t-shirt. Ærmerne har ikke som sådan noget med Donald Trump at gøre. Man har simpelthen syet ærmer på hende. Ja, og det er for at symbolisere hans hår. Det er working poor jo. Working poor. Som, altså man kan jo nemt rive. Nu skal jeg nok lade være med røre, men... Du røg! Du lader være med røre. Det har vi snakket om. Ja. Er t-shirt til fri fortolkning? Ja. Nej, t-shirt er en... det har den form, som den bliver på nu, ikke? Det er jeg tænker mere på et motiv nummer 1 med bananerne. Det kunne også være pay idiots and don't get bananas. And don't go bananas. Ja, fordi de har betalt en idiot, og så skåler han alle bananerne ud i havet. Mm. Nå, jamen jeg tror ikke, en tilhænger af Donald Trump vil jo ikke have en negativ Trump t-shirt på. Nej. Men det skal vi da huske, at du kom med det forslag. Ja, det vil jeg da tage dem til overvejelse, når han stiller op om 4 år igen. Eller skal genvælges. Ja, det er ikke sikkert, at han vil stille op til det. Jo, officielt. Ja, hvis han vil, ja. Men Ulriks, nu skal vi snakke om din t-shirt, Ulrik. Ja, tak. Må jeg høre, hvad er på den t-shirt? Troligt. Ja. Jamen, du kan jo se ærmerne, som jo ikke som sådan har noget med det at gøre. Hvorfor bliver du ved med at tale om de ærmer? De er så grimme, mand. Men selve tanktop... Lad være med, Robin. Hold op. Lad være. En tanktop med ærmer. Selve ja. Flyt de fingre. De skal jo være 10 cm fra. Men jeg har ikke... Lad være. Det er 10 cm. Der er i hvert fald mere end 10 cm der. Det er en mellemstor banan. Men der er i hvert fald et billede af... Hillary,
der ikke griner. Ja, hun griner ikke, nej. Men så står der, this is hilarious, Hillary. Ja, to gange står det. This is hilarious, Hillary. Ja. Først så står der det rigtige ord, altså parentes. This is hilarious. Så står der, hvordan det skal udtales, for at det er sjovt. Og så har hun banan op i numsen. Nej, hold nu op, det kan man ikke se, det er noget, du selv siger. Ja, for hun står med front til, ikke? Er, er det min t-shirt, eller er det din t-shirt? Det kan man typisk se i ansigtsudtrykket på mennesket. Lige præcis. Ja. Hvorvidt personen har en banan op i anus. Ja, ja, hun ser også mere, hun ser overrasket på billedet, kan man sige. Ikke? Ja. Ja, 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 ja. Hvis I kunne, ville I så få Donald Trump valgt som statsminister i Danmark? Ja, det ville vi. Ja, det ville, ja, det ville vi, helt klart. For hvilket parti? Jamen, han tager jo det parti, han ligesom synes passer bedst til ham. Ja, ja. Det er jo partiet, der skal formes efter The Donald. Mm-hmm. Så det ville være Trump-partiet eller Donald-partiet? Nej, han er jo republikaner nu. Ja. Den danske Donaldistforening. Så det kunne være... Yeah. Donaldistforeningen? Altså, jeg har ikke fået... Kristendemokraterne, de kører lidt på pumperne. Det må jeg spørge, er I fra en forening for Trump, eller er I bare to enkelte personer, der er glade for Trump? Begge dele. For begge dele, ja. Ja. Selvfølgelig er vi jo... Hvad hedder jeres forening så? Bare sig det i kor. På tre. En, to, tre. Trumpisterne. Mm, præcis, ja. Og I fra... Og vi spiller også trompet. Ja. Det var faktisk sådan, det startede. Vi startede i Køge, hvad hedder det? Musikforening. Ja. Og så gav det bare løs. Så gav det bare mening også. Det gav det. For vi sidder her og spiller Trump. Ja. Det er også de færreste bands, hvor man kan bruge to trompetister. Så I valgte begge to at gå solo. Ja, ja. Vi har også brug for noget ved siden af musikken, ja, der gav indhold og... Det bare... Og kunne få os op at køre. Ja. Kan I se jer selv? Kan I se jer selv i Donald Trump? Ja, ja. Hvad for eksempel, du kan snakke med dig, James? Hvilke træk har du som Trump også? Den orange hudfarve. Jeg tænker personlighedstræk. Ja. Der, for du har meget orange hud, hvilket ja. Har. Ja. Du spiser. Jeg spiser mange gulerødder. Gulerødder og gulerødskage. Så det er karotin det hele der. Ja, det er det. Ja, vi har jo fået tjekket de nye tal. Og de er høje. De er rigtig høje, men det er ikke det, siger de. Nej, det er ikke guldsot, der gør det. Nej, det er orange. Ja. Det er mængden af beta-carotene. Der er ikke noget, der hedder orange sot, jo. På nej, måde. Det er jo for gul, ikke? Det er bare beta-carotene. Ja. Før vi kommer til din Donald Trump-agtige træk, ja. Vil jeg gerne høre, hvor meget gulerød spiser du så i løbet af en dag? Jamen, altså uden skrald, 5 kilo. Mm. Og med skrald? 5 kilo. Også 5 kilo? Ja, ja. Nej. Der er ikke så meget forskel på netto og brutto i gulerød. Nej, der er vel ikke mere. Vel ikke mere. Din person, 5 kilo, det er stadig ikke meget, synes jeg. Ja. Det smager også godt. Men din personlighedstræk, som Donald Trump også er? Ja. Bare tre træk, som du ved, han har, som du også har, ikke? Jamen, klimaforandringerne er jeg imod. Du er imod klimaforandringerne? Ja. Og det er jo... Donald Trump, jeg mener ikke rigtigt, at der er nogen klimaforandringer. Nej. Jeg fornægter det. Du fornægter klimaforandringerne, ja. Det er en ting. Det er også derfor, at jeg har t-shirt på i november. For det er ret koldt. Ja, det er. Mm-hmm. Ja. Jamen, så er jeg vred. Det synes jeg slet ikke, man kan mærke, James. Du bider det i dig på en eller anden måde. Jeg er meget passiv vred. Er du passiv vred? Ja. Altså, han er passiv aggressive. Passive aggressive. Ja. Det er han meget ofte, ja. når vi har møder, og når vi er enige også, når vi er ude at spille. Ja. Det er mere, hvis der er noget, der provokerer mig, så kan jeg gå fra et til... Rolig. Ja, der var lige knæst for meget. Og den tredje ting? Jamen det er min... min koner. Min trang til udlandske koner. Nå, nej. Nummer 4, det er slips. Lige præcis, han har. James har stort set, altså er det 99% eller 98% med slips, der er med ind til det? Ja. Identiske ja. Slips. Jeg har faktisk været at spørge om, at hvad er jeres holdning til længden på slips? Han bærer jo absurd langt slips. Mm-hmm. Ned til knæet. Det er, han er en trendsetter. Ja, ja. Altså, det er hans ego. Udmåler sig i hans slipsestørrelse. Nå, så man kan se, hvordan han har det med sig selv, den dag, hvor langt slipset er. Med mængden af fornærmelser. Det er ligesom Sigurd Barrett. Sigurd Barrett team. Hvordan er det ligesom Sigurd Barrett? Antal slips, der udtrykker hans... Du har faktisk købt 3 af slipsene med Sigurd, ja. Så han havde det så, med til... Det er så det 1%, der ikke matcher. Må jeg så høre dig en gang, Ulrik. Hvad er det for nogle træk, du har til fælles med Donald Trump? Jamen, det er glæden over god mad. Ja. Og nu skal jeg jo ikke køre mig op, men boligspekulation.
entrepreneurship. Spekulerer du i bolig, eller spekulerer du bare over, hvordan det kunne være? Jeg spekulerer lidt over, at vi skal, eller jeg har flyttet et par gange. Okay, og det spekulerer du en del over? Ja, det er rigtig meget. Ja. Ja. Og så har vi overvejet at købe, at få lavet ejendommen om til andelslejligheder. Mm-hmm. Fordi det giver også en god fortjeneste, ja. Hvis man... Men det er ikke dig alene, der står med den beslutning, er det det? Jamen, det er mig, der kommer til alle møderne med administratoren. Okay, men det er ikke dig, der bestemmer det? Du har spekuleret. Det kommer... Det må tiden vise. Ja. Og det sidste træk, du har til fælles med Donald? Det er... hvad hedder det? Friluftsliv. Du er glad for friluftsliv, eller kan du ikke så godt lide det? Jeg er glad for friluftsliv. Og det er Donald også, simpelthen? Ja. Nå. Hvor har du det? Det er en side, man ikke ser så meget af ham, synes jeg. Jeg har ikke rigtig mange, der ved det. Nej. Jeg tror ikke, det er ham selv, han vil have, der skal være friluft. Det er nok alle de fattige. Der skal bo udenfor. Ja, jo, altså så mange som muligt. Ja. Og ligesom... Ud at trække noget frisk. Nu er vi her. Hvad kan vi bruge den her luft til? Mm-hmm. Ikke at være så kredsen med, hvad for en slags... Om det skal være en ren luft, eller beskidt luft, eller... En varm luft, eller en kold varm luft. Eller orange luft. Varm eller orange luft, ja. Må jeg spørge, nu bruger I meget tid på den her trompisterne, og på trompetisterne. Ja. Hvad laver I til dag? Hvad tjener du, James? Hvilket job har du? Jeg er ejendomsmaler. Du er ejendomsmaler, ja. Så det skulle jeg da nævne for dig. Mm. Okay. EU, der har hjulpet hinanden med at spekulere inden for noget ejendom, måske? Det er sådan en side, jeg ikke har hørt om. Jamen, det er lige måde. Jeg tror, du var working poor, ligesom mig. Hvad? Jeg tror, du var working poor, ligesom mig. Og I har kendt hinanden siden 93? Ja. Ja, der var den eneste også kun 2 år. Ja. Ja. Hvad laver du, Ring? Jeg har 7 jobs. 7 jobs? Ja. Hold da op. Hvad er det for en 7 jobs? Jamen, jeg tager imod folk, når de kommer ind på McDonald's. Du greeter på McDonald's? Mm-hmm. Så er jeg elevatorfører inde i SAS-bygningen. Er der en elevator? Ja, det er hallo. Der er så bare en elevatorfører i SAS-bygningen. Ja, mig. Mm-hmm. Hallo. Så er jeg... har jeg viser rundt for asiater. Hvor henne? Det er også en elevator, ikke? Ja, okay. Op og ned, ikke? Op og ned, ikke? Ja, vi har en afdeling op på SAS-bygningen, som jeg står for at vise rundt. For asiater? Ja. Ikke bestemt folkefærd, men bare mere bredt asiater, ikke? Ja. Jeg har ikke forstået nu, hvordan det var, at I lærte hinanden at kende i 93, når den ene var par 30, og den anden var 2. Ja, men kan vi fortælle den? Danish Open. Danish Open, ah. Ja. Badminton. I badminton. Hvor Morten Frost var... Han var spillende landstræner. Ja. Og Lene Køben. Ja. Hun var gjorde god. Det godt. Ja. Og Paul E. Krøyer var lige begyndt at gøre det. Ja. Og du var faktisk... ja, du kunne næsten ikke huske det. Adoptivbarn til Lene Køben. Ja. Det var her. Men det kan du ikke huske, det jeg sagde. Nej. Det er meget fjernt. Og jeg var boldhænder. Ja, 4-boldhænder. Ja, da du var 36 år gammel. Ja. De rører jo ikke så langt, de 4-bold. De rører typisk en meter ud på banen eller noget. I den dur. Er det ikke korrekt? Det giver heller ikke så meget. Nej, okay. Du snakker ikke med Elene længere? Nej. Du er simpelthen faldet ud med din adoptivmor? Hun er jo... John McCain, Spain. John McCain-fan? Ja. Vi har ikke så meget tid tilbage her, kan jeg bare se. Kan du bare lige hurtigt ramme til de sidste 5 job, du har? Ja, selvfølgelig. Altså 4-boldhænder, det er så de 3. Så er der 4 tilbage. Så er der 4 tilbage, ja. Jamen, jeg er ballonskibber, og så er jeg... Har jeg været klovn? Det er ikke lige for tiden. Det er lidt for farligt. Ja, der er nogle uheldige episoder lige med det. Så er jeg... sekretær for, Anders Samuelsen. Og så har jeg et så bidjob, jeg er lidt som, så er jeg trompetist. Og så har jeg en tjent som dagpleje passer. Du passer dagpleje, simpelthen? Ja, jeg passer. Jeg ved, du er nødt til at gå nu. Passer børn. Du er nødt til at gå nu, ikke? Jo, det er. Hvad er det, du skal nå her? Jamen, jeg skal, hen og føre noget elevator. Og i SAS-bygningen? Ja. Okay. Lidt bekymrende en mand, der ikke har noget sted at bo, at dagpleje passer. Det er bare en... Jamen, jeg bruger det, når dagplejemøden, de har holdt ferie. Ja. Så, og gæstedagpleje. Så kommer jeg gæstedagpleje, ja. Så kommer jeg i deres hjem. Så jeg bruger ikke mit eget hjem til det. Ved de godt, du kommer der?
Det er nogle gange, at kommunen ikke lige har fået ringet. Ja, det kan godt være lidt ubehageligt. Det er ubehageligt. Ja. Det er en ubehagelig ting. Jamen, så siger vi jo farvel til dig, Ulrik. Ja. Kom godt afsted. Jamen, du kan jo godt blive hængende et par minutter nu, ikke? Ja, det kan jeg godt. Så håber vi, festen fortsætter. Ja, det bliver godt nu. Tak for det, Ulrik. God arbejdsløs, du, Ulrik. Hvis du lige sørger for at have nøglen med til øvelokalet. Ja. Ja, hej. Vi spilles med. Ja, hvis du lige kommer forbi James og skynder dig ud. Hvad er grunden til, at du har en frisbee i tasken? Det er en trompet. Nej. Nå, frisbeen. Jamen, hvad hedder det? Jeg også hunde. Eksklusiv hundelufter. Okay, ja. Det er derfor, den lufter sådan. Men rigtig god arbejdsløst, ja. I hvert fald, Ulrik. Og held og lykke ind på suge. Jo, tak. Ja, det kan være, hvis I skal bruge noget musik, vi spiller jo dejligt. Ved du hvad, det snakker vi lige. Det snakker Heino og jeg lige ved om i hvert fald. Trump. Nå, ja, så afsted med ham. Han er travlt. Han er travlt. Han er simpelthen travlt. De elevatorer, de fører jo ikke sig selv. Og det troede jeg, de gjorde. Nej, det gør de ikke. Jeg troede, man bare kunne gå ind i en elevator. Alle elevatorer i Danmark nogle dage. Tryk på en knap, og så kører den der. Men hvad tror du, der sker, når man trykker på den knap? Der sidder jo en mand inde på den anden side af panelerne. Trykker godkendt. Og så lige ruller op med sådan en rulle, ikke? Det havde jeg ingen af fjerneste anelse om. Nej, men det er typisk ignorante mennesker, der ikke sætter sig lidt ind i andre folks tilstand. Det handler mest om gigt. Ja. Fordi dem, der sidder derinde med det hånd. Nej, dem, man kan få gigt i fingrene og trykke. Nå, okay. Det har Donald Trump. Men jeg kan også være Heino og Ane her. Hvordan havde I det med, at Trump havde vundet her? Ja. Altså, jeg har selv spillet 20.000 kroner på det, så... Nej, er det rigtigt? Lykkens Pamphidius. Har du vundet 20.000? Nej, jeg har spillet 20.000. Hvor meget vandt du? Den gav 4,5 gange penge igen, så kan I selv regne ned. Nej! Det giver 90. Er det rigtigt? Hold da kæft. Ja. Tillykke med det. Tak. Nej! Jamen, jeg er da glad for, at hele verden skal betale prisen for, at du har fået 90.000 kroner. Det var da sindssygt! Hvorfor er det ikke det første, du siger? Det er fordi, at der er sket større ting i dag end det. Det kan jeg ikke tro. Jo. Hvad er det? Det kan jeg vise på en e-mail, som er den rigtige e-mail, Andreas. Jeg er blevet boligejer. Nej! Men så går de 90.000 jo til det. Ja. Du har købt en bolig? Jeg har købt en bolig. Hvorhen? Ja, altså, det vil jeg ikke sige højt. Nej, men altså, i København? Ja. Ja. Tillykke med det. Ja, tak. Det er nummer 23. Sådan, du. Det er det eneste, jeg har brug for at vide. En lejlighed. Så kan I selv begynde at gå. Så du har fået et sted at bo, og du har købt et sted at bo, og du har vundet 90.000 kroner. Det er først var løgn, men jeg har... men jeg har købt et sted at bo. Men hej nu. Der er sket en masse andre gode ting. Nu har du kun brugt penge, slet ikke tjent nogen. Nej. Men du har fået et sted at bo. Jeg i dag. Så du har ikke engang haft nogen som helst følelse over for det med, at Trump har vundet? Halvanden time før vi mødtes, der fik jeg e-mailen med... Den er godkendt. Nej. Det er din. Bum, du. Fremragende. Tillykke med det, du. Tak. Det er første gang i 32 år, at jeg ejer et sted, jeg bor. Jamen, det er jo fantastisk. Men så kan jeg ikke spørge dig, for du har ikke engang tænkt over det. Ane, hvordan havde du det, da du vågnede op, og Trump havde vundet? Sådan helt ærligt uden sjov? Ja, selvfølgelig. Så synes jeg faktisk ærligt uden sjov. Så græd jeg 3 gange, da jeg mens jeg sad til nyhederne. Man bliver lidt bange, ikke? Jo. Og det var sådan noget, du kender mig, Brian, så du ved, jeg kan godt køre mig selv lidt op, ikke? Og blive sådan overfølsom, og så begynde at tude. Du har grædet over ingenting. Ja. Men her, der var det ikke engang, du ved, nogle gange, når jeg græder, så ved jeg det også godt selv. Altså, så siger jeg, åh, nu kan jeg mærke, nu begynder jeg at tude. Det her, der kom tårne bare. Det var meget voldsomt for mig, faktisk. Føles det altså mere som ægte gråd i forhold til det, du plejer at lave? Jeg kunne i hvert fald, jeg kunne mærke, at jeg ikke, jeg nåede ikke sådan rigtigt at tænke over det. Jeg græd bare. Men det er jeg både, synes, jeg blev rigtig forskrækket. Det er både frygt, og så er det også afmagt over, at verden er kommet dertil, hvor at vi er så fjendske mod hinanden, at flertallet i de forskellige lande efterhånden stemmer væk fra fællesskaber og væk fra samlingspunkter. Jeg synes, det er hyggeligt. Og så besluttede mig for ikke at reproducere, fordi jeg vil ikke føde børn i den verden. Men du har også lige fået en hund, så du behøver sikkert få børn lige nu, kan man sige. Nej, ikke lige nu. Nej. Men jeg ved, at du har haft den præcise modsatte reaktion, jo, kan man sige. Hvordan føles det for dig at sidde her ved siden af to folk, som åbenbart ikke er så glade for, at Trump er blevet vundet? Jamen, det er synd. Det er synd for jer. Det er det. Det er det. Altså, jeg er så glad. Og jeg ærger mig over, at folk ikke kan dele ud af den glæde, siger jeg. Altså, det er meget jantelov. Det er meget udansk. Jeg tænker på, at det er kronede dage i amerikanske murfirmaer lige nu. Det er det. Nå, fordi de skal bygges den her kæmpe store mur, ikke? Ja. Det bliver fremragende. Men man burde høre nogle kineser. Kan du, James, kan du give os nogle gode grunde til, at vi skal være glade for, at Trump han er blevet valgt? Ja, det kan jeg godt. Altid? Ja. Jamen, det er, altså, glæde smitter. Jeg ved ikke helt, hvad... Det er altså meget, der gør, men det er jo ikke altid godt. Kan du nævne 3 andre ting, der smitter? Ja. Klamydia. Klamydia, ja.
og influenza. Influenza. Og min, og min onkel Torben. Han smitter også. Han smitter også. Han smitter også. Ja. Så jeg er ikke sikker på, at det er fordi, at folk ville også været glade, hvis Hillary havde vundet, tænker jeg. Er der andre ting, som er gode ved, at Donald Trump han er blevet præsident? Ja, forholdet til Rusland og Putin. Putin har udtalt, det her, det er godt for Ruslands forhold til USA. Sagde han det? Ja. Og det var altså, vi er jo glade for, at Rusland er blevet glade. Vi vil gerne gøre dem gladere i Rusland, ikke? Ja. Ja. Så de ikke bomber alle. Var de ved at bombe alle? Det var de. Nå, det var ikke, det var ikke engang Putin var meget sur på Obama. Kan du nævne andre ting? Ja, det kan jeg godt. America is going to be great again. Mm-hmm. Ja. Det er rigtigt. Men hvorfor er det godt for Danmark her? Det er det, fordi hvis andre er glade, så... Det smitter ikke. Det smitter. Og den sidste, allervigtigste ting. Ja. Det allerbedste ved, at Donald Trump han er blevet præsident. Det er jo, at det Hvide Hus skal omdekoreres. Det skal omdekoreres, man. Ja. Selvom det har stået sådan i 200 år. Ja, skal en større dør ind. Skal en større dør ind. Ja. Hvad for nogle ting skal laves så? Men det skal vendes 180 grader. Hvorfor skal det det, James? Det er må spørge, er det fordi, det skal det vende sådan, så man kigger den anden vej, eller skal taget være nedad? Nej, ja, det er et godt spørgsmål, men det skal vendes, så man kigger den anden vej. Hvordan kan det være? Jamen, det er et kristent budskab, vendt den anden kendt til, og det er så taget meget bogstaveligt. Også, det lyder som et stort arbejde. Ja, men det er jo igen godt for folk, at der er arbejde. Arbejde er godt for inflationen. Mm-hmm. Arbejde er godt for fællesskab. Nemlig, ja. Arbejde er godt for økonomien, og jeg kunne blive ved. Det er altid noget, at de endelig har fået en præsident, der har samme hovedform som kontorform. Det har vi jo også haft herhjemme med Nasser Carter. Han havde helt kvadratisk rum. Ja. Men han har ikke rigtig været præsident, kan man sige. Nej. Ah, så tæt som vi kommer på en dansk præsident, synes jeg da nok, man kan sige Nasser Carter. Hvis vi her på faldrebet skal, hvis du skal virkelig rensage dig selv og din sjæl, og så måske pege på en eneste negativ ting ved, at Donald Trump han er blevet præsident, hvad vil det så være? Det er, at hvis nu at hans hår, det blafrer jo meget, ja, så han vil ikke kunne bilde folk ind, at han har været på månen. Nå, fordi det bliver blafret på månen, ja, selvom de har en form for hjelm på deroppe, ikke? Ja. Nu er det ikke typisk præsidenten, der påstår, at de selv har været deroppe en tur. Nå. Og du også påstår, at det her det er den mest negative ting, ja, det er det. Ved Donald Trump. Ja. Det er, at han ikke kan lyve om en månetur. Ja. Kan du nævne en anden præsident, der har sagt, at han har været en tur deroppe? Obama. Ja. Hvornår var det, han nævnte? Hvad var det for en konference? Det var sidste uge. Ja. Jeg tror, det er noget på Fox News. Hvad var det, han sagde? Ja, han sagde, I have been on the moon. Blue moon. Og så spurgte han at synge Elvis. Okay. Her til aller sidste vil jeg sige, Ane Høgsberg og Heino Hansen, I er på Comedy Zoo med juleshow i november og december. Yeah. Ja. 10 shows. Yes. Sammen med en masse andre komikere. Yes. Der konkurrencer. Yes. Jeg sidder og siger ting, I burde sige, men nu siger jeg lige for jer alligevel. Jeg har noget, jeg gerne vil sige. Ja, må høre, hvad det er. Og det er fordi, at jeg har fundet ud af, at nu skal vi optræde hver fredag og lørdag, så kan man udenbart godt tænke, men så kan man ikke nå ud og optræde til firmajulefrokoster. Men det vil jeg sige, det kan jeg godt. Det kan man sagtens. Men jeg skal først på inde på Comedy Zoo kl. 22.30, så hvis det er sådan øst for Odense og Odense Øst, så kan jeg godt nå det indtil klokken 20. Og ellers må de andre lige trække showet lidt, så du kan komme, ikke? Ja. Så den opfordring her med at sende videre, hvis man gerne vil have noget... Men du kan ikke få nogle julefrokostjobs, Anne, for du er vært. Jamen, jeg vil jo bare opfordre folk til at komme ned på Comedy Zoo fra den 17. november og frem. 18. november og frem. Så man skal ikke gå ned den 17. Nej, det må man gerne, men det er en helt almindelig torsdag. Ja. Så der kan man bare ikke forvente at se en skide flot julesvætter. Det er korrekt. Og om noget, så vil du gerne vise din julesvætter fra. Skide gerne. James, er der noget her, ud over Donald Trump, som du gerne vil lave reklame for? Hvad vil det ligesom være? Jamen, nu går jeg meget op i vækslaget inden for teater. Det har vi slet ikke fået snakket om, James. Nej, det er ikke mere tid, det vil jeg gerne høre dig om. Ja, men det er jo inde på teatergruppen. Der er jo en ungdomsfestival for vækslaget den 14. til 20. december, som Grow laver. Jeg har hørt meget godt om dem. Aha. Ja, ja. Og der kunne du godt finde på at gå ind og se noget? Jeg kunne godt finde på at gå ind og se noget hver dag. Især, der kommer også noget impro-comedy. Okay. Som nogle af de cool impro-komikere skal lave. De cooleste cool, vil du blive sur, hvis de lavede jokes om Trump? Eller kan du godt sådan tage det? Nej, altså igen, jokes spreder glæde, og glæde det. Det smitter. Hvis nu kender du jo Ulrik utrolig godt, og det er jo skam, han måtte gå her med det hele. Hvad tror du, han ville lave reklame for, hvis han var her? Også festivalen. Det var det? Ja. Men måske også på onsdag, faktisk, som er den 16. Mm-hmm. Der laver han noget, der hedder Comedy Mix. Hvad er det?
Jamen det er... Hvorfor gør han det? Jamen det gør han, fordi... Gør Ulrik det? Det gør Ulrik. Det giver da ikke mening. Han har bedst travlt med en mulig geschæft. Han har 7 jobs. Det er hans 8. job. Uh-huh. Det er jo helt vildt. At han hoster. Det kan godt være, det er bare en, der ligner ham. Okay. Men i hvert fald kl. 19 og onsdag den 16. nede på Lykken, der laver han noget, der hedder Comedy Mix. Og det er simpelthen en mix mellem impro-comedy og stand-up, hvor der kommer komikere og laver stand-up. Og han prøver selv, Ulrik, at lave stand-up. Og så i andet sæt, der vender de det om. Valen, er det det, som vi har ikke... Vi har alle tre her har prøvet at være med i Comedy Mix, men det var sammen med Kasper Nielsen, improspilleren, ikke? Det er det, han hedder. Og Martin Saab har også været dernede med sammen med på et tidspunkt. Det var sgu meget sjovt. Ja, det var skide skidt. Gud, kan det være Ulrik? Er han bror til Kasper Nielsen, eller hvad? Jeg er i hvert fald bror til Martin Saab. Er du Martin Saabs bror? Ja. Nej, du ligner også sjovt. Rigtig, rigtig meget. Ja. Jamen, du er lidt mere orange end Martin Saab, ja. Det er foundation. Men ja, Kasper Nielsen og Martin Saab, de laver det dernede. Mm. Martin Saab er han i hvert fald med, når han er der. Ja. Og presser på. Jamen det synes jeg er helt utrolig meget, man skal ned til at se. Det jeg har elsket at lave det. Man skal gå ned og se det. Det er super, super sjovt. Det er pisse sjovt. Jamen så vil jeg sige tak til Anne Høgsberg, tak til Arne Hansen. Tak på Comedy Zoo og se med julen. Og tak til Ulrik, og tak til James fra trompisterne. Og fra trompetisterne. Ja. Og så også tak til Kasper Nielsen og Martin Saab, hvis man tager ned og ser det en dag. Ha' det rigtig godt, vi ses. Glædelig jul! Glædelig jul! Glædelig jul. Glædelig jul.